Hej, velkommen til Las Vegas. Det er så vores værelse. Nummer 21, 2, 35. Velkommen indenfor. Vi kan starte turen herovre. Med en vidunderlig udsigt. Til det dørene. Selvfølgelig er der et lille fjernsyn til hver rum. Gå videre ind i soveværelset. Endnu et lille tv. Og en god udsigt. Og en lille seng. Tilhørende til det her værelse, der er toilet. Lille spabad. Det var dejligt i morges. Og bruser og toilet. Og selvfølgelig tv igen. Så fortsætter vi ned i den anden ende af hytten. Her har vi så vores minibar. Jeg tror, det er for dyrt at begynde at drikke den. Endnu et lille soveværelse med 2 queen size beds og en fantastisk udsigt ind mod selve Vegas og ned ad The Strip. Og der tilhører så endnu et badeværelse. Jeg har nok den største bruser, jeg nogensinde har set. Det er nærmest en bilvask. Kommer simpelthen vand både fra loftet og fra hanen. Vildt. Det er for vores lille rundtur på vores lille hotelværelse. Det er ikke sådan, når man skal spare lidt penge og tage det billigste, man kan finde. Så kan det gå.